leg kaldt min filmhue på YouTube med min hamster Pjols og min hamster Tibi og min hund Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I det. Bølle, stop det!